arkitektur til en stor malerisk totalinstallation. Hello Little Butterfly, I Love You, What's Your Name kan ses til den 7. november 2010 på Arken. Der er mange måder at forholde sig til klimaudfordringerne på. I Rumkammerat Skatteri huser man et projekt, som går ud på at lade CO2-venlige biler male byen. Bilerne, der er udstyret med GPS, vil køre gennem Københavns gader og male et virtuelt billede, hvis tilblivelsesproces man kan følge på storskærmen. Blandt andet den store globus på Rådhuspladsen. Den her bil her, den hedder Hope. Den første danske elbil, som vi har lavet en kopi af i pap, i genbrugspap. Den har stået nede på det Danske Nationalmuseet her i november. Og hundredvis af børn har været nede og tegne og skrive deres håb på den her bil. De har også været med til at bygge den, det vil sige, at de har bygget sit håb, og de har også bygget små versioner af den her håb i pap. CO2 E-Race foregår søndag fra 12 til 18 ved Forum. Man kan vist